Godmorgen og velkommen til en ny YouTube-video. Jeg fik simpelthen ikke nok af alt det fantastiske fiskeri, som jeg havde på turen i forgårs. Så derfor er jeg taget tilbage til Stevns for at se, om jeg ikke kan finde nogle flere havørred. Følg med. Starter altså på samme blink som sidste gang. Sømmet i amberfarven. Så må vi se, om fisken også vil have den i dag. Det bliver spændende at se. I dag der starter jeg ved spejderhytten, som det gik rigtig godt ved sidste gang, og så er jeg altså sprunget over Klippinge Skov for at se, om vi kan finde de store fisk med det samme i dag. Det er virkelig dejligt vejr. Solen skinner, og der er lige lidt vind på, som skaber lidt rifler på overfladen, og så er der strøm helt ind under land i dag. Så det burde altså betyde fisk. Lad os se, hvad der sker. GoPro start recording. GoPro start recording. Så er der altså første fisk på i dag. Det tog ikke mere end en 5-10 kast. Men den virker ikke så kæmpestor, den her. Til gengæld altid dejligt at få en tidlig start på huggene. Der er 2 drenge ude i nogle flyderinge med fluestænger, der også har det rigtig sjovt, lyder det til. Men primært lyder det til, at de mister fisk, de får på. Så jeg håber snart, de får en med på land også. Nu fik jeg i hvert fald lige en sød lille undermåler her. Det ser det ud igen. Whoopty. Nå, lad os se, om vi ikke kan finde den storebror, eller mor eller far. GoPro start recording. Der er simpelthen fisk på i kastet lige efter den anden fisk. Og den her, den har altså lidt mere størrelse. Tror jeg. Det kan også bare være, at det er en grønlænder med god energi. Men 2 fisk på 5 kast. Igen. Sømmet i amber. Jeg gik og tænkte, om jeg skulle prøve noget andet i dag. Måske en sandeel i sort-rød loose scales, eller en seeker eller et eller andet. Men det her avn, det har altså bare performet hele den her uge. Så den bliver vi altså lige på. En rigtig fin fisk, den her, lige omkring mål, tror jeg. Ja, rigtig flot fisk. Tak for at lege med. Den her plads, den performer altså ret vildt. Lige pt, men jeg har også hørt historier om, at lige præcis i slutningen af oktober, starten af november, der fisker det altså bare ekstraordinært godt lige præcis her. Men altså, nu har vi fået opvarmningsfiskene, så jeg er klar til at fight en kæmpe en. Lad os se, om vi ikke kan finde den. Der var lige et rigtig fint nap. Jeg virkede meget interesseret. Ikke noget nap her efterfølgende. Jeg håber stadig, den er efter. Prøv at lave lidt varierende indspring. Der var noget igen. Der var noget igen. Kom nu. Godt være det, fordi det er en lille fisk. Jeg har altså haft dem med helt ind over sandet her de sidste par dage. Ikke noget efter den her gang. Så vi lige kan komme derud igen. Uden tang på. Det har altså virkelig ofte været tilfældet her de sidste par uger på Stevns, at når jeg har fået et par nap og spændet helt ind uden at få fisk på, så hvis jeg prøver at kaste ud igen på enten venstre eller højre side af, hvor jeg landede sidst, så plejer jeg altså at få noget action igen. Nu prøvede jeg lige at kaste ud på venstre side. Og efter det, hvis der ikke kommer noget på her, så prøver jeg lige at kaste ud på højre side. Det er virkelig smukt her på Stevns her til morgen. Når man kun står og kigger ud over horisonten, så... Ej, der var en stor fisk på. Når man kun står og kigger ud over horisonten, så er det altså ikke så tydeligt, at det er efterår. Som hvis man kigger bag mig, hvor bladene bare falder af træerne. Ej, et hug, mand. Det kan godt være, at krogen den er ved at have fået nok efter 12 fisk på sidste tur og 2 fisk på den her. Den mærkedes ellers skarp her, da jeg tjekkede i morges.
Jo, den er stadig skarp. Ja, GoPro start recording. GoPro start recording. Jeg tror, der er en fin fisk på lige nu. Det var i hvert fald et rigtig godt hug. Det kan også godt være, at det bare igen er sådan en grønlænder med god energi. Nu vejer den ikke så meget, men lad os se. Den har lidt mere størrelse end de to andre. Ja, den virker ikke så stor. Det var bare et rigtig godt hug. Eller hvad? Bliver den tungere nu? Den er også rigtig fin lige omkring mål. Den er ikke omkring mål, den er mindre. Bliver sat ud igen. Jeg står og tænker om fiskene har skiftet plads, så alle de små de er her, og de store de måske går og leger nede ved Sønakken eller Klippinge Skov. Hvis jeg bliver ved med at få de her lidt mindre fisk, som jeg jo også gjorde ved Klippinge Skov sidste gang jeg var herude, så tænker jeg egentlig bare, at jeg skifter plads her om en halv times tid. Men jeg skal gerne lige se, om vi ikke kan få fat i en af de store, der går her. Jeg føler, at det hug, jeg havde før den her fisk, vi lige har fået, det var en større fisk. Det var i hvert fald en målsfisk, og den føles også som om, at den godt kunne have været plus 50. Men vi må se, hvad der kommer. Der er rigtig mange nap i dag, som ikke bliver til store hug, som de gjorde i forgårs. Jeg elsker ellers, når der lige er et par nap før et hug. Det er fedt det der med at prøve at få avnet til at gå på en speciel måde, sådan så at de lige gør det sidste og hugger til, i stedet for at bare smage på avnet. Ja. GoPro start recording. Der var fandme hug igen. Det kan godt være, at jeg skal ind og have ny krog på. Men altså, nu fik jeg jo lige den anden fisk, og der var den blevet kroget helt fint. Og jeg har også mærket efter, men man kan stadig godt stå og blive lidt i tvivl. Ej, det var to gode nap-små hug, det der. Det virkede helt rigtigt. GoPro start recording. Er stor fisk? Ja. GoPro start recording. Det var til mit kamera. Ja. Ja, nu må vi se. Det kan godt være, at det bare er et tungt hug. Den er i hvert fald tungere end dem fra før. Det kan altså godt være, at det her det er en rigtig fin fisk. Den virker super tung. Og den laver altså virkelig nogle hovedryst. Men den har ikke hoppet endnu. Det er jo et af de der hug, hvor det bare føles som om, at den sluger avnet frem for at bide i det. Og så bliver det bare tungt. Nu er den ved at være herinde. Ja, den er rigtig fin, den her. Den er stadig nede på bunden. Nu kommer den herover. Nu har den set mig. Ja, den er i hvert fald... Wow! Okay. Den er stor, den her. Den er rigtig stor. Ej, den er flot, og den er blank også. Wow. Ej, nej, den kaster sig rundt, mand. Der skal mit net fri. Yes! Sådan, mand. Ej, det er en blankfisk. Den er altså virkelig fin, den her. Hold da op. Det er altså en rigtig flot 53 cm havre, helt blank, som vi sætter ud igen.
Nå, men så fandt vi en af de lidt større fisk. Og jeg er sgu ked af det, men det er altså ikke sikkert, at de får lov til at se mig fiske med andre avn end sømmet i amber det næste lange stykke tid. Fordi sammenlagt, så tror jeg, det har taget 25-30 fisk den her uge på stævns. Det er så vildt. Og det kan sagtens være, at jeg havde taget lige så mange på sanddeals, men når man har så meget tro på et avn, som jeg har på det her lige pt, så skal man altså også bare holde sig til det, hvis det bliver ved med at give fisk. Og nu er der så også lige kommet lidt mere bølgegang på. Jeg tror virkelig kun forholdene bliver bedre i dag. Strømmen skulle også rykke sig lidt rundt, hvilket godt kan få fiskene til at rykke sig. Så det bliver skide godt det her. Jeg synes altså stadig lige, at jeg har lyst til at blive på den her plads. I hvert fald stadig lige 30 minutter eller et eller andet, alt efter hvor meget der lige kommer til at ske. Og så kan det godt være, at jeg lige går op og tager en frokost, og så også rykker ned til Klippinge Skov, bare for at prøve noget andet. Men man har ikke rigtig lyst til at rykke fra en plads, som har givet så gode fisk de sidste par dage. Det er noget andet, hvis den fisk, jeg lige tog nu, den også havde været en undermåler. Så kunne det godt være, at jeg var rykket videre, men nu kom der altså lige en over 50 cm, og det viser jo bare, at der går forskellige størrelser fisk herude. Og så gav den altså også en fed fight. Og nogle flotte hop helt inden foran kameraet, som jeg håber, at I kommer til at nyde, når I sidder og ser den her video. Nu tror jeg altså snart, at det både er tid til pladsskifte, og måske også et lille avnskifte. Fordi en af de ting, der er her ved spejderhytten, det er, at jeg vader meget frem og tilbage mod venstre og højre, men jeg bliver alligevel i det her område, fordi der er en fredningszone til højre, og man kan kun vade et vist stykke op mod Køge Sønakke, før man ikke kan komme længere på sådan en sandbanke. Så det er sådan rimelig stationært at være her, og jeg vil egentlig gerne bare lige prøve at stå et andet sted og kaste et andet sted med nogle lidt andre bundforhold, bare for sjov. Så kan jeg altid gå tilbage her til bagefter. Så jeg tror, det her det er de sidste 2-3 kast. Og så hopper jeg lige op i bilen og skifter plads. Men altså igen, jeg har allerede fået 4 fisk, og en af dem havde en rigtig fin størrelse, så det er slet ikke sikkert, at jeg bliver ved så længe, alt efter hvad der lige kommer til at ske. Men det må tiden altså vise. Det er altså også virkelig et flot landskab, man går igennem her i det sene efterår. Med masser af orange blade og et helt tæppe af blade på jorden. Det kan også et eller andet, selvom jeg nok mest er til det grønne forår og sommer. Men man må tage det, man kan få. Det blev altså en rigtig fin start på fisketuren ved spejderhytten. 4 fisk i net, og den største lidt over 50 cm. Det klager jeg altså overhovedet ikke over. Så nu er jeg altså på vej hen til bilen for at køre hen til P-pladsen ved Klippinge Skov og se, om jeg ikke også kan finde nogle fisk der. Og hvis jeg ikke kan finde fisk der, så tænker jeg, at jeg går hen til Køge Sønakke, og hvis der heller ikke er nogen der, jamen så ender jeg bare tilbage ved spejderhytten, og så må vi se, om vi kan fange nogle flere der. Nu er jeg altså kommet frem til den nye plads ved Klippinge Skov, men inden jeg går ned og får noget line i vandet, så tænkte jeg lige, at jeg vil fortælle jer lidt om, hvordan jeg egentlig vælger pladser, inden jeg tager ud. For det er der rigtig mange, der har spurgt ind til, både på min Instagram og på min TikTok. Og jeg tænker også, at der er nogen, der kommer til at spørge på YouTube, så jeg kan lige så godt bare fortælle det med det samme. Det, som jeg normalt gør, det er, at jeg åbner Fishing in Denmark-appen, og så zoomer jeg ud, sådan så jeg kan se det meste af Sjælland, i hvert fald den side, som jeg fisker på mest, og det er altså østkysten. Når jeg så zoomer ud og er på hybridkort, så går jeg altså over og kigger på vindforholdene. Og det fede ved at se vindforholdene for hele kysten på en gang, det er, at man kan hurtigt se, om der er nogle steder, hvor det er alt for vild pålandsvind, eller alt for meget fralandsvind. Og på den måde, så kan man altså hurtigt få nogle pladser sorteret fra og begynde at kigge på nogle specifikke pladser. Så da jeg sad i morges og kiggede, og også i går aftes, der endte jeg altså hurtigt med at komme herned til Klippinge Skov og Køge Sønakke, hvor jeg kunne se, at der var helt fin fralandsvind. Ikke alt for vildt, men stadig nok til, at der kan komme lidt rifler på vandet, og også til at få lidt hjælp med at kaste længere ud, så det tænkte jeg var en god ting. Derefter så kiggede jeg på havstrøm, og der kunne jeg igen se, at der altså var strøm helt ind under land, og den grønne farve vidner altså også om, at der er rimelig stærk strøm helt ind under land, så det plejer at være en rigtig god ting i forhold til havørred. Til sidst
og det er noget, jeg kun kigger på pladser, hvor jeg har været før. Der kiggede jeg altså lige på vandstandsniveauet, fordi nogle gange er der altså nogle pladser, som jeg synes er nærmest umulige at fiske, hvis ikke vandstanden den er lav nok, eller hvis vandstanden den er for lav, kan det også være umuligt at fiske. Så derfor så kigger jeg altså altid lige på det som det aller sidste. Men uanset hvad, så kigger jeg i hvert fald altid på vindforhold først, både vindretning og styrke. Så kigger jeg på strømforhold, både retning og styrke, og så til allersidst, så kigger jeg altså nogle gange på vandstand. Hvis jeg ikke kan få nok data inde på Fishing in Denmark, så går jeg på den app, der hedder FCOO, som er en sejlads-app. Og det samme, når jeg skal tjekke vandstand forskellige steder, hvor jeg ikke har fisket før, så bruger jeg enten FCOO, eller også så bruger jeg Skibo-appen, hvor man kan decideret se dybden, og også finde huller, man ligesom kan fiske til, hvis man tror, at fiskene står på lidt dybere og koldere vand. Jeg håber, at det her det hjælper med de spørgsmål, som jeg har haft omkring, hvordan jeg vælger pladser. Nu vil jeg ned og have noget line i vandet. Nu ved jeg godt, at jeg sagde, at jeg både ville skifte pladser af avn, men nu er det jo en helt ny plads, så jeg tænker altså lige, at sømmet i Amber, den skal have en lille chance mere. Fordi den har allerede gjort det rigtig godt i dag, og så tænker jeg, uanset hvordan det går på den her, så vil jeg altså stadig gerne prøve at fiske på nogle andre avn i dag. Så jeg skifter inden for de næste 30 minutter, uanset hvad. Men nu får den altså lige en chance for at fange en fisk her også. Lad os se, om det kan lade sig gøre. Vi kaster altså helt inden fra land, inden vi går ud, fordi at da jeg var her i forgårs, der tog fiskene helt inden. Nu har jeg altså givet det en halv times tid plus minus her ved Klippinge Skov. Jeg har prøvet at gå lidt ned vestpå, men har altså kun haft et lille nap fra hvad der ikke virkede til at være en særlig stor fisk. Så nu tror jeg efterhånden, at det både er tid til et avnsskifte, og så går jeg også lige så stille op mod Køge Sønakke. På en eller anden måde, så vil jeg egentlig gerne bare tilbage til spejderhytten, men det er også meget rart lige at fiske lidt forskelligt vand af, så jeg ikke bare tager at sætte den samme plads hver eneste gang. Men hvis vi ender dernede igen, så er jeg sikker på, at der nok skal falde minimum en enkelt fisk af. Det har godt nok været et hotspot her de sidste 2 uger. Men det har både Klippinge Skov, Køge Sønakke og spejderhytten været, så det er ikke fordi I alle sammen skal løbe direkte ned og fiske ved spejderhytten, hvis ikke forholdene er til det. Og det vil også være ærgerligt, hvis det blev helt overrendt det sted. Der er masser af gode pladser på Stevns. Og det skifter meget, hvad for en plads der er min yndlingsplads. Det er første gang i 4 måneder, at jeg er tilbage ved de her pladser, fordi at jeg synes generelt kun, de har givet virkelig små fisk over hele sommeren og sensommeren. Så der har jeg været meget mere ved Holtu, Kridtbrud og Mandehoved og Sierslev og en masse andre pladser. Så ja, husk, der er ikke nogen pladser, der fisker godt hver eneste dag. Og bare fordi, at jeg siger, at noget fisker godt, eller at jeg har en god oplevelse med en plads, så betyder det ikke, at du kommer til at have det. Så ud og prøve noget vand af, og lad være med at stå alt for stationært. Prøv at bevæge dig op og ned langs kyststrækningerne, forbi forskellige slags bundforhold. Og så er jeg sikker på, at du nok skal finde fiskene på et tidspunkt. Så er der altså blevet lavet et avnsskifte til Sandeel fra Savage Gear i sort-rød loose scales. Et af mine absolut favoritavn igennem tiden, som jeg desværre mistede til en vred måge for et par måneder siden. Men nu har jeg fået købt et nyt, og nu får det altså en chance efter 3 dage, hvor jeg kun har fisket med sømmet i Amber, fordi det simpelthen bare har givet så mange fisk. Og jeg fisker altså lige så stille op mod Køge Sønakke, fordi jeg tænker, at jeg egentlig gerne vil tilbage til spejderhytten her mod eftermiddag. Strømmen den lagde sig ved spejderhytten, da jeg tog derfra tidligere, men nu kommer den altså tilbage igen her om en lille times tid. Så min plan er at se, om jeg ikke kan nå derned på cirka en time. Det kommer selvfølgelig an på, hvordan det går med fiskeriet på de andre pladser, men kan mærke, at den plads, den synes jeg altså er fed at fiske lige pt. Nå. Jeg er kommet til Sønakken, og jeg havde egentlig bestemt mig for at bare gå direkte ned til spejderhytten, men
Der står 3 mand dernede lige nu, så jeg giver lige Sønakken 10-15 minutter til en start og ser hvad det kan. Ja, GoPro start recording. Fisk! Den ser blank ud den her, og den hopper helt vildt. Det var altså i andet kast, og egentlig reelt set det første kast, fordi at første kast der fik jeg ikke lige kastet ordentligt, så der kom jeg ikke særlig langt ud. Det var da vildt, mand. Ej, hvor dejligt. Ja, den kæmper lidt nu. Jeg tror, at den er i hvert fald over mål, den her. Det er 100%. Jeg tror, den er over 50. Ah, den er lige lidt over 40. Rigtig flot fisk, det her faktisk. Ja, den afkrog sig selv. 40. Nå, men så bliver vi da lige her ved Sønakken lidt. Jeg står alligevel også med en fisker, jeg mødte for 2 dage siden. Det var faktisk ham, der filmede mig, mens jeg viste jer den fisk på 67 cm. Super flink fyr, så tænker da bare lige, at jeg står lidt her med ham. Jeg tror lige, jeg bliver her lidt. GoPro stop recording. Nej! Den røg af. Jeg mistede også. Den var tung. Ja, den er på igen, den er på igen. GoPro start recording. Jeg tror, der er en rigtig fin fisk på. Den huggede rigtig hårdt, men så røg den altså af, og nu sidder den på igen, eller også så er det en, der svømmer ved siden af den i hvert fald. Jeg har intet set til den endnu. Wow. Der knækkede min line sgu. Min line knækkede. Ej. Hvordan søren gjorde den det? Det var helt hernede ved hjulet. Ej, hvor mærkeligt. Nå. Det var ikke længe, jeg måtte have det avn. Øv. Jeg går lige op og rækker om, og så vender jeg tilbage. Det var så virkelig træls lige at miste det avn. Jeg havde glædet mig helt vildt til at fiske med det igen, efter jeg mistede det for en måneds tid siden, og nu har fået købt et nyt. Men der har været et eller andet med min line her de sidste par måneder, hvor nogle gange så er den bare knækket de mærkeligste steder midt på fletlinen. Og jeg har altså haft den spolet af mange meter af for at tjekke, om der skulle være nogle problemer med den, og det ser det ikke ud til, der er. Og jeg har også været i 3 forskellige grejshops, og de er alle sammen sådan, det er en fin line det her, det er faktisk en virkelig god line. Så ja, jeg ved ikke lige, hvad det er, der er galt, men det kan godt være, at jeg snart bare skal have noget ny line på hjulet. Jeg har også virkelig overvejet at prøve sådan en Westin V10 line, den ser altså virkelig fed ud. Men jeg rækker lige op igen, og så prøver vi at se, om vi kan fange den store fisk igen, måske med avnet i munden, så vi kan få det med hjem igen. Nå, men jeg har skiftet tilbage på sømmet i Amber, og så håber jeg, at min fletline den vil opføre sig ordentligt. Så bliver den i hvert fald skiftet ud, inden jeg skal på næste tur, hvis den skaber problemer igen. Nu var det jo en ret stor fisk, jeg lige mistede der. Og fordi at jeg både binder uni-til-uni-knude og har flodstop på, så svømmer der jo altså en fisk rundt med en sort-rød sandil et sted på Stevns. Så hvis du fanger den, så skriv en kommentar her til den her video, så jeg kan få mit avn tilbage. Det ville være fedt. Og det er selvfølgelig også vildt synd for fisken, at den skal svømme rundt og være kroget, men den var altså kroget virkelig godt, og den var jo tæt inde ved mig, da linen den knækkede. Og jeg havde decideret linen i hånden, fordi jeg var ved at lige at tage lidt af, da den knækkede helt nede ved hjulet, og det var ikke sådan et hårdt knæk. Og linen bagefter var altså bare sådan helt fint flosset, så jeg ved simpelthen ikke lige, hvad der er sket der, men det er som det er. Det kan vi ikke gøre noget ved. Det er bare at holde et positivt sind
Og husk på, at man er herude for at slappe af, ikke for at brokse over, at der er noget grej, der ikke virker helt optimalt. Jeg er tilbage ved spejderhytten. Jeg kunne simpelthen ikke lade være. Efter det mistede avn, så vil jeg bare gerne have en stor fisk. Så nu prøver vi her. Der er virkelig meget strøm. Ja. GoPro start recording. For helvede. En lille fisk til at starte med. Med masser af fight i sig. Det kan vi godt lide. Den er altså stadig, det er en målsfisk. Fin fisk, lige omkring 40, tror jeg. Svømmer videre. Det var altså endnu en fisk til sømmet i amber. Det er helt vildt, som den fanger fisk lige nu. Jeg glemte lige at vise jer det, fordi jeg var så op og køre over og skulle ud og kaste med det her avn for første gang. Men jeg har sådan en Seeker på i pout, pink og hvid, men i loose scales versionen. Den ser sådan her ud. Virkelig flot avn. Loose scales og ja, pout og hvid. I 18 grams. Og der var altså en gut, der tog en 70 cm nede ved Klippinge Skov på det her avn for 4 dage siden, tror jeg det var. Hvor jeg lige hjalp ham med at få nogle billeder med fisken og en video af, at han satte den fri igen. Så siden da, så har jeg altså haft lyst til at prøve det avn. Jeg er så gået tilbage til Sønakken på vej tilbage til bilen. Solen den går ned her om 45 minutter til en time. Så jeg kan lige nå lidt mere her og prøve at se, om jeg kan få noget på den Seeker, som jeg satte på tidligere. Jeg har ikke mærket noget siden, at jeg satte den på overhovedet. Men det er der heller ikke nogen af de andre fiskere, der har. Så jeg håber, det er bare fedt, at de ikke lige er i hugkumør. Ja, tag den nu. Ej. Ja. GoPro start recording. Så kom der altså en fisk, men det er en lille fætter med masser af energi. Ej, den tog helt ind over det lave vand her. Sådan en ankeldybde. Fin lille fisk. Under mål, men så ved vi, at det nye avn, det kan lige i øjet. Håber den kan se. Ja, det virker det til. Ej, hvor dejligt. Så skal det nok virke, det avn her. Lad os se, om vi lige kan få en mere. Ja, fisk. GoPro start recording. GoPro start recording. Røg den af igen? Ej, den røg af igen. Nu tror jeg, det er ved at være tid til sidste kast. Jeg har allerede fået 4-5 fisk i dag, og en rigtig flot fisk på 53 cm, tror jeg den var, tidligere på dagen. Så jeg er egentlig meget tilfreds, og det har været virkelig dejligt fiskevejr. Solrigt, god strøm, god vind, gode bølger. Her de sidste par timer har jeg gået sammen med en god ven, jeg har mødt herude for nyligt. Så det har også været hyggeligt at have en halv fisketur alene og en halv fisketur i godt selskab. Men jeg skal nok lige tjekke ud, når jeg har taget de sidste par kast her. Det var altså alt for i dag, og det gik jo egentlig super godt på nær, at vi mistede et helt nyt avn. Det var jeg ret træt af, for at være helt ærlig, men
Der var også 4-5 fisk og en rigtig fin fisk på omkring 53 cm, så vidt jeg husker. Så alt i alt en virkelig god dag. Det vil være helt fantastisk, hvis I vil subscribe til min YouTube-kanal, like den her video og slå notifikationer til, så I bliver underrettet, når jeg lægger nye videoer op. Jeg glæder mig rigtig meget til at filme noget nyt til jer. Vi ses. Jeg er kommet til at tage nogle kast nede ved parkeringspladsen. Jeg kunne simpelthen ikke lade være. Så det kunne være rigtig fedt, hvis der lige var en enkelt fisk, der lige ville lege, inden solen den går helt ned, som den gør nu. Månen er kommet op. Den var helt flot og lyserød og kæmpestor. Så lad os bare lige nappe en enkelt fisk mere. Ja, GoPro start recording. Nå ja, det gør den allerede. Der er fisk på. Jeg tror faktisk, det er en fin fisk. Jeg skal passe på, at min bremse ikke bliver for stram. Jeg havde lidt problemer med linen tidligere. Den virker faktisk tung, den her. Ej, hvor fedt. Og det er altså på sigeren. Lad os se, om vi har fået lidt størrelse på. Det kunne være fedt at få en fisk over mål. For første gang på et avn, jeg ikke har fisket med i rigtig lang tid. Den tog helt ud i kastet, så det tager lidt tid lige at få den herind. Den laver altså nogle head shakes. Men det er virkelig svært at mærke, hvor meget størrelse der er på den. Kommer den her. Den er jo ikke særlig stor. Eller hvad? Nej. Den virkede i hvert fald en hel del større end den er, men den er rigtig fin. Flot fisk her. Kroget lige i undermunden her. Vi sætter den ud igen. Rigtig fin fisk. GoPro start recording. GoPro start recording. Jeg var seriøst på vej tilbage til bilen nu, og så tænkte jeg, jeg kaster lige et kast den anden vej. Og nu er der altså fisk på. Til gengæld igen, jeg tror ikke... Ja, okay. Jeg ved ikke helt med størrelsen på den. De der grønlænder, de fighter altså så meget, at man bliver helt i tvivl. Men altså, den er ikke 60 i hvert fald. Den er heller ikke... Jeg tror heller ikke, den er 55. Den er måske lige over mål, hvis jeg er heldig. Men den spræller godt nok som en grønlænder lige nu. Hvor er den henne? Der er den. Ja. Igen en fin lille fisk. Yes. Rigtig fin fisk. Den er så til gengæld blevet kroget rigtig ulækkert i øjet. Så den kan ikke se ud af det ene øje nu. Den får også lov til at svømme videre, for den er simpelthen for lille til at spise, men det bliver nok en byttefisk nu. For en af de andre fisk, der går herude. Måske en større ørred, hvem ved. Nå, men lad os lige prøve at kaste i den retning igen. Jeg kommer aldrig hjem herfra. Og det er også okay. Altså klokken er jo egentlig kun 4, men solen går bare så vanvittigt tidligt ned. Og jeg står også bare og kigger på den flotteste måne, der er ekstraordinært stor i dag. Og helt skarp. Og fuld. Jeg tror også, det er fuldmåne. Det må nærmest være sådan en supermåne. Jeg føler også, at jeg flygtigt lige læste et eller andet om, at der skulle være sådan en af de her dage. Men nu er det vist også ved at være tid til at kalde den her fisketur. Det har været rigtig fedt. Jeg føler, at jeg har været på mange forskellige pladser, og endda flere gange på nogle af dem. Og mødt nogle gode mennesker på min vej. Så det kunne ikke være meget bedre. Og hvis nogle af jer, som jeg har mødt i dag,
ser den her video, så håber jeg, at I har fået virkelig flotte fisk, alle sammen. Nu er det sidste kast officielt, I promise. Hvis jeg havde kastet dårligt, så havde det ikke været sidste, men det er sidste det her. Jeg ramte lige præcis ud på kanten af strømmen. Ja. GoPro, start recording. Nå ja, for fanden. Det gør jeg allerede. Sindssygt, mand. Det er altså bare de helt lange spinstop, uanset om man er på wobbler eller om man er på rotationsblink. Det kan de virkelig godt lide. Og den her, den har lidt. Har den ikke det? Eller er den bare kroget træls? Det er sgu svært at vurdere. Jeg tror måske, den er kroget træls. Vi må se. Ja, den er kroget fin. Den er ikke så stor. Den får altså også lov til at svømme ud i solnedgangen. Og når man får fisk på sidste kast, så må man godt tage et kast mere. Det har jeg altid sagt. Så sidste kast. Føles som om der er et eller andet efter den lige nu. Den bliver slået sådan lidt ud af kurs en gang imellem, når den roterer. Altså hvis det bare er sådan nogle småfisk, der går og slår sig om den, så kommer der nok ikke til at ske meget mere. Det var sgu det. Video slut.